Med jeres og kun jeres hjælp har vi endnu en gang fået samlet 10 fejl i tv-serier. Så husk at se videoen helt til ende, for en af de 10 fejl kunne måske være din. For hvorfor tisser Miguel i bukserne i Cobra Kai? Hvordan dør spiller 198 i Squid Game 2 gange? Og hvorfor er der magiske byggeklodser i John Dillermand? Men først så abonner lige på kanalen. Vi bliver nemlig skudt ned af John Dillermands mormor, hvis I gør. Oh no! Hvis du elsker Marvel lige så meget som os, så har du helt sikkert set serien om Moon Knight. Moon Knight er lidt af en atypisk superhelt, fordi han har flere hemmelige identiteter end kun én. Moon Knights rigtige navn er dog Mark Spector, og i en scene, hvor Mark i sit jagt på kultlederen Harrows to disciple gennem gaderne i Egypten, der kan man altså få øje på en kameramand i højre hjørne, der får hele jagten med. Og det må være en rigtig Marvel superfan, der har fundet den her fejl, for fejlen kunne nemlig kun ses, da afsnittet havde premiere. For kort efter, at afsnittet blev offentliggjort, har Disney nemlig rettet fejlen, så man kan ikke længere finde den i afsnittet på Disneys streamingtjeneste. Så skriv lige godt set til vores seere i kommentarfeltet. Når man optager en serie eller en film, så optager man sjældent tingene i kronologisk rækkefølge. Det vil altså sige fra start til slut. De forskellige scener i serie eller film bliver nemlig ofte optaget i vilkårlig rækkefølge, alt efter hvad der lige passer til skuespillere og lokation og filmhold. Og det kan man altså se i den danske komedieserie Shit Happens, hvor en af vores seere har spottet en fejl. I et afsnit af Shit Happens dribler Olav nemlig op ad opgangen med sin fodbold og viser sine vilde fodboldskills. Der er bare lige det, at han ikke har nogen, så Olav kommer til at smadre et glasfad på stuebordet i lejligheden. Men i løbet af afsnittet kan man altså op til flere gange se, at det her glasfad slet ikke er gået i stykker og stadigvæk står på stuebordet. Og det her er altså en fejl. I serien om John Dillermand har en af vores seere fundet det, der kaldes en kontinuitetsfejl. Fordi i afsnit 4 i historien om John Dillermand leger John med byggeklodser sammen med sin diller i haven. Men Johns diller er både bedre og hurtigere end han selv er til at bygge med klodser. Og derfor falder en klods ned fra Johns tårn. Men i næste scene så er klodsen på mirakuløs vis tilbage på toppen af hans tårn igen. John Dillermand er animeret stop motion, og det vil sige, at det filmet med rigtige dukker, som man så animerer. Det fungerer sådan, at man tager et billede af dukken og dens omgivelser, så flytter man dukken, og så tager man altså et billede igen. Så det, der nok er sket her, er, at scenen, hvor John vælter sin dealers tårn, allerede var filmet, og så har de nok ikke valgt at filme scenen om med klods på jorden, fordi det er en ekstremt tidskrævende proces, og fordi ingen alligevel ville lægge mærke til det. Men det gjorde I. Upsi-dupsi. I den danske påskeserie Det Forsvundne Ravkammer for 2022 har to af vores seere fundet den samme fejl. Det lader nemlig til, at produktionsholdet bag serien har haft en lille smule svært ved at kende forskel på højre og venstre. I en scene på godset har godsejeren nemlig spændt Tanja fast i en stol og udspørger hende for at komme nærmere skatten. Og her bider Tanja godsejeren lige i øret. Men det er her, det bliver mærkeligt, for Tanja bider nemlig godsejeren i hans venstre øre, men senere i afsnittet sidder godsejeren altså med ispose på sit højre øre. Enten har produktionsholdet været presset med plads på lokationen, eller også har de flippet billedet, eller også er de bare højre- og venstreblinde. Hvad siger I derude? Vi kender vist alle sammen skuespilleren Zendaya. Hun er MJ i Spider-Man, Shani i Dune og Rue i Euphoria. Men før Zendaya fik de her kæmpe store roller, så skulle hun lige have sit gennembrud først. Og det fik hun i en serie om at danse på Disney Channel i 2010 ved navn Shake It Up. Her arbejder Zendayas karakter Rocky Blue nemlig som baggrundsdanser på et lokalt show, der hedder Shake It Up Chicago. Og i det her show har en af vores seere spottet en fejl. Det lokale danseshow får nemlig besøg af en kendt amerikansk dansetrup ved navn Iconic Boys. Men her har en af danserne altså nogle vilde lynlåsskills, for mellem de her forskellige klip i dansen skifter hans trøje nemlig mellem at være åben og lynet, og shit, det går stærkt.
Vi skal til en serie med nogle seje vovser, for i Paw Patrol har en af vores seere fundet en ret sjov fejl. I Paw Patrol har hver redningshund nemlig sin helt egen specielle egenskab. Hver hund har også et hundetegn, som passer til deres egenskab. Og læg nu rigtig godt mærke til Rubbles hundetegn, for det er her, vi skal finde en fejl. Rubble er på farten! I et afsnit af Paw Patrol ser vi nemlig et flashback til dengang Rubble som lille valp blev fundet og indvilliget i hundepatruljen. Og altså ikke har fået sit hundetegn endnu. Men animatorerne har altså været lidt dovne her, for allerede inden Rubble i slutningen af afsnittet har gjort sig fortjent til sit vovsetegn. Så kan man allerede i starten af afsnittet se hans hundetegn på skærmen. Vi er nødt til at grave ham fri. Jeg elsker at grave. Det har animatorerne vist lige glemt at fjerne. Så upsi-dupsi. Squid Game tog hele verden med storm, da den udkom i 2021, og med rigtig god grund. Og mens vi venter på sæson 2, kan vi da lige gense nogle klip fra den første sæson, hvor en af vores seere har fundet en fejl. I Squid Game skal 456 spillere kæmpe for livet i børneleje for at vinde en stor pulje med penge. Men når man er så mange spillere og så mange statister, så kan det være lidt svært at finde rundt i deltagernes numre. Og derfor kommer en af spillerne til at dø, ikke bare én gang, men hele to gange i løbet af serien. Og når ja, og så bliver hun altså også lige til en mand. Og I må altså have falkeøjne eller sådan noget derude, for det her er virkelig godt spottet. Spiller 198 bliver nemlig elimineret første gang i nattekampen, hvor hun bliver stukket ihjel i sin seng. Men senere i serien kan man altså se hendes billede og nummer som deltager i togtræk. Og her bliver hun desværre også elimineret. Og som om det ikke var nok, så kan man også se spiller 198 på skærmen som en mand. Shit, en lorteuge hun har haft. Det viser så åbenbart, at vi har ret mange bilnørder her på kanalen. For i den danske krimiserie Den som dræber har en af vores seere fundet en fejl, hvor der er gået lidt koks med bilerne og deres lyde. Hovedpersonen Katrine er nemlig kommet hjem fra en lang dag med mordopklaring. Og her kommer hun op af skændens med sin kæreste, som kører væk i sin bil. Og det her er en ret sjov fejl, fordi den bil, som kæresten kører væk i, er en Tesla Model S. Og bilmærket har vi også fået bekræftet af Tesla-ejeren Rasmus Brohave, fordi Christina og jeg ikke aner en skid om biler. Men den her Tesla Model S, det er altså en elbil, og det vil sige, at den kører på elektricitet, og altså ikke en forbrændingsmotor. Og når en elbil starter, lyder det derfor sådan her. Men når Katrines kæreste kører væk i mørket, så siger bilen altså sådan her. Produktionsholdet har derfor sat en motorlyd på i filmklippet i postproduktionen for at få bilen til at sige en motorlyd, når den starter. Og det er altså en fejl. En af de bedste serier, der kom ud af 2022, var uden tvivl DC-serien Peacemaker, der følger den amerikanske antihelt Peacemaker, der er spillet af wrestleren John Cena. Der sker en masse mærkelige ting i den her serie. Sommerfugle overtager mennesker, hjelme har overnaturlige kræfter, og mennesker kan teleportere sig rundt på trapper. Ej okay, den sidste er bare en fejl. For på et tidspunkt, hvor en af medlemmerne af den hemmelige Black Ops Squad forsøger at komme vores antihelt til undsætning, der sker der altså en fejl, som en af vores seere har spottet. I det hun løber ned ad trappen til kælderen for at finde Peacemaker, stopper hun op for enden af trappen og kigger på sin sporingsenhed. Men når man ser hende kigge op igen, så står hun på den forkerte side af trappen, som om hun var på vej op og ikke ned. Vi skal til en badass fejl på den her liste. Vi skal nemlig snakke om serien Cobra Kai, for her har en af vores seere fundet en ret sjov fejl. Der er Halloweenfest på skolen, og Miguel er klædt ud som et skelet, præcis ligesom sin sensei i de gamle film, hvilket er mega badass. Men her stopper det sig altså også, for i en scene, hvor Miguel og hans to venner står og tisser på toilettet, kan man tydeligt se, at kostymet skal åbnes bagpå med en lynlås. Men efter de har tisset færdigt, så lyner Miguel lynlåsen foran. Men når han vender sig om, kan man tydeligt se, at der ikke er nogen lynlås i kostymet foran, så Miguel lader enten som om, at han tisser, eller også så har han tisset i bukserne. Hosa! Abonner lige på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Tjek vores merch ud i beskrivelsen. Klask lige like, og så ses vi så!